Hallo alle sammen igen. Når jeg begynder at spille på PlayStation 3, så er et spil, vi skal spille. Det hedder Assassin's Creed Black Flag. Jeg ved ikke, om jeg har set det før. Men det er i hvert fald meget spændende. Så ja. Og så har jeg faktisk også et andet spil, vi skal spille. Det skal jeg faktisk vise. Hvordan er det nu? Jeg kan ikke finde det, men det er Call of Duty 2. Og jeg er faktisk så glad for, at jeg nu vil jeg gøre noget totalt awesome. Det var alt for i dag.